Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen reagere på jeres Haribo-bom igen. I har ventet længe på den, I spørger mig hele tiden, og jeg ved godt, det sker måske ikke så tit at lave, men det kræver lige, at der kommer nogle billeder ind og sådan noget, men jeg har eddermame med at få samlet en god bunke billeder klar, som I kan kigge på. Men før jeg lige begynder, så må I simpelthen hjælpe mig, fordi jeg har det fedeste, jeg ved godt, jeg har sagt det tidligere, men jeg har den fedeste video, der kommer op, når jeg rammer 3.000 subscribers. I bliver simpelthen nødt til at hjælpe mig med at ramme det. Hvis I altså har lyst. Hvis I vil støtte kanalen, så gå lige ned og tryk på subscribe-knappen. Jeg ved godt, det er nederen at sige det, før videoen overhovedet begyndt nærmest. Men ja, lad os komme i gang. Til at starte med, har vi altså hvid her. V-I. Nej, H-V-I-I-D. Men altså med to i'er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle sige det sådan. Det er også ligegyldigt. Men han har sin M4 her, som han har opgraderet en del. Jeg har lige tilladt mig at skrive, hvad han har skrevet ude i siden her på billedet, som I kan se. Fordi han har skrevet det så pænt. Men jeg går som sagt ikke i dybden med, hvad I har skrevet, fordi det så bliver det alt for lang video, og det magter I ikke engang sidde og se på. Jeg magter ikke skulle sidde og gå i dybden med, hvad I har skrevet. Jeg ved ikke, om det her det er det samme våben. Det må det være det samme. Jeg mener, han skrev noget om, han har lavet en ny front eller et eller andet, så jeg ved ikke, om det er, fordi han kan gøre, ligesom jeg har med min M4, hvor han kan skifte over receiveren, så han har et længere og et kortere våben. Så kommer vi til Røgman. Røgman, som har sin nye THM, eller TMH for KJ Works, ser det ud som om. KB-13, det er det, den hedder. Det er faktisk en meget fed pistol. Jeg tror, han har købt den på Gunfire. Et billede mere af den. Vi har også et billede af hans M4 her. Det ligner i hvert fald M4. Med en kolbe, jeg ikke har set før. Det kan jeg godt lide. Fed kolbe. Den kører på HBA, kan vi se hernede i bunden. Og et billede mere af, det må være en AEG, for der er i hvert fald ikke noget i røven på den her. Det er SG M4. Også et super fedt våben. Til at sige, så har vi hele hans collection her. Jeg ved ikke helt, om man prøver at kompensere for et eller andet med det lyserøde våben. Gør du det? Hva? Som I kan se, så har han en rimelig stor loadout. Har rimelig mange våben også. Så det kan vi jo godt lide. Så har vi Gunner her med sin Scorpion og sin... Ja, det ligner en Colt 1911. Med sin to maske loadouts her med briller og face protection. Han har painted sin Scorpion, kan vi se. Scorpion? Nej, Evo. Jo, er det ikke en Scorpion? Jeg glemmer helt sikkert, at jeg bytter om på Scorpion og Vægt. Nå, det er Scorpion og Vægt, jeg bytter om på. Det er en Evo. Scorpion Evo, den der. Også endelig er der nogen, der begynder at sætte billeder ind af deres loadout, altså hvor de får taget billeder, når de er spillet eller andet. Det kan jeg super godt lide, og det vil der komme masser af billeder af i den her video også, så det kan I godt glæde jer til. Så super fedt, I gør det. Den lyddæmper her, SG ser det ud som om, så vildt fed ud. Så har vi Boris, som også har taget billeder af sit loadout her, med sin store tykke trøje, ligesom jeg er på lige nu. Jeg ligner faktisk den godt, ikke? Nå. Og her har vi billeder af det selv samme våben. Jeg har godt kigget på, hvad fanden er den røde dut her? Og så igen, vi piller altså lige, kan vi ikke blive enige om, når vi sender billeder ind, så piller vi altså lige sigteprotectionen af, fordi at den ser sgu ikke alt for køn ud. Det gør den altså ikke. Så har vi Jakob Piskold, jeg kan ikke huske, hvad fanden der stod, det kan jeg ikke se her. Så han hedder Piskold 05, tror jeg det var. Med sin M4 her, med noget lygte på, det kan vi godt lide. Elsker, når jeg lavede gastuben heroppe lige på, altså selv det, som er frontsidet her, det er også gastuben på det rigtige våben. Jeg kan godt lide, at han har lavet blive, altså det er, han ikke har skiftet ud med et eller andet, hvor det ikke er på. En lyddæmper på, et lille angle grip, et holosight og en ny kolbe, så det også ud som om. Fedt våben. Han har ikke flere billeder end det her. Han har købt en våbenkast, det er, kan I godt helt klart anbefale sig at købe sådan noget. Beskytter våben rigtig godt under transportation. Under transport. Så har vi Karib 15, som har et billede af sin M9, må det være. Ja, det må være den der heavy weight der. Fuld metal, går jeg ud fra, at det ligner da også lidt på slæden, når det er. Meget pæn pistol, faktisk. Så har vi Desert Hippo med sin AKS 74U Kalashnikov. Super fedt våben. Elsker at se noget ægte træ på. Det minder mig alt for meget om XG from Tarkov. Det skrev jeg også til ham, eller under billedet, da han sendte det ind på Discord. Fordi det minder så meget om XG from Tarkov. Det der med, at det er en AK. Enkelt, ikke? Den kører på noget HPA-system. Jeg tror, den skyder hjernedødt godt ud for sådan en enkelt våben. Det ser så enkelt ud, ikke? Men lækkert våben. Han har sendt nogle flere billeder ind af det, kan man sige her. Jeg ville ønske, der var lidt større sigte på. Det er lidt for lille sigte til det våben. Udover det, så er det et super fedt våben. Så har vi mongolen Benjamin The Viking, som har klippet den der. Hvad fanden? Han har fået sit sigte til at virke. Det er det våben, han købte sin fætter, tror jeg det var. Den skyder faktisk
Han skyder ret godt det her våben her, det må jeg give ham. Og han har lige fået sat et sigte på, fordi alle de gange, hvor jeg har set ham, så har han løbet rundt uden sigte. Det gider vi ikke lov på, vel? Ikke nogen speedsofters her. Så har vi selvfølgelig det Airsoft Kit, som har sit nyeste erhvervet våben, eller sit første erhvervet våben, må det være. Lige her. Med alle sine coolers, sine max holders og sin, eller mag pouch, hvad fanden kalder man det? Ja. Sin maske. Flere billeder. Der har vi også hans pistol. Jeg tror, det er non-blowback version, eller også er det selvfølgelig manuel. Er det den manuel? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk, det er. Uff! Coolman 3333333. 3. Hun har sendt billederne af sit våben, som er virkelig opgraderet. Altså udseendsmæssigt. Jeg ved ikke, hvor meget det er opgraderet indeni, udover der den kører på BA, så det... Vi må gå ud fra, at den skyder godt. Men der er puttet rigtig mange ting på, jeg kan virkelig godt lide. Det er sådan et våben, der har mange detaljer, det kan jeg rigtig godt lide. Super fedt våben. Jeg kan godt lide, at der bliver brugt noget andet handguard. At han ikke bruger det helt normale rail handguard, hvor du bare kan sætte sigt eller grips og sådan noget direkte på. Den her, der skal du have sådan nogle små, jeg kan se, der monterer man ind i de der huller og sådan noget. Det kan jeg super godt lide, så det skal du have thumbs up for. Oh. Så har vi Oro, som også lige har smidt et billede mere ind. Han var også med i den sidste video, mener jeg. Der er mange af dem, der har været faktisk. Med billedet ind af CM4 med noget drum mag til, den kører på A. Det der handguard har jeg ikke set før, det ser faktisk fedt ud, det går sådan ud her. Det har jeg faktisk ikke set før. Så meget fedt ud. Ja. Uff. Så har vi Tassard her med sine våben. Jeg kan godt lide valget af pistol. Det er ikke lige noget, man ser så tit. Jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder, men jeg ved bare, at det ikke er noget, man ser så tit ud på banen. Jeg kan godt lide, man prøver noget lidt nyt. Og han tager 4 her. Og så... Det må være en anden pistol end den. Ja, det må det være. Ja, det ved jeg faktisk. Jeg ved ikke. Jeg magter ikke på sidde på tid, det tager det for lang tid. Men han har også lavet et lille paintjob her. En meget farverig farve. Uff. Matteo Utomo, tror jeg det. Ja, noget med Matteo. Han har også smidt nogle billeder ind. Og det er nogle af de billeder, som jeg synes er allerfedest, fordi han har fået det taget med et godt kamera. På hvor jeg vil lægge mærke til kvaliteten her. Vildt godt lide det. Så der er ikke så meget at sige til det andet, end det ser super fedt ud. Det må jeg godt gøre noget mere, når I smider sådan nogle her billeder ind. Tag nogle billeder ud af det fri, mand. Ud og selvfølgelig ikke stå og pege på naboen med våben. Det er ikke det, jeg mener med det, men... Få sendt nogle fede billeder ind, det kan jeg rigtig godt lide. Uff! Ah, vi kommer, vi skulle til Mikkel. Mikkel har også sin... jeg kan fandme ikke... fanden er det? ARP9? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er en 4, der skyder med 9mm i virkeligheden. Kort sagt, han har ikke sin... Uff! Lyddæmper eller noget som helst på, man kan se threadet her, men altså... Sådan kan man jo også gøre. Ja. Han har sendt nogle meget, meget små billeder. Det er lidt synd, fordi det er faktisk et fedt våben. Man kan godt kan se, at den har sådan lidt M4 kroppen, men tager mindre max. Og hans pistol her, og så ind i et billede ude for, når han var ude at spille. Der har han sin lautner på. Sådan. Uff. Han har simpelthen også sendt en video af sin pistol, når den skyder. Jeg ved ikke, om det er det XP-18'eren? Ja, det er XP-18'eren. Det er sådan en 18'eren. Det er sådan en, jeg har selv tænkt på at købe. Den ser vildt fed ud. Den kan jeg godt lide. White Tiger Airsoft, som en af mine mods også. Han har simpelthen også smidt billede ind af sit våben. Det ser jo også, der er ikke så meget at sige til det. Et flot våben. Kan godt lide det. Han har noget i baggrunden, som vi ikke lige ved, hvad er. Og Jules i sin stol og sin fod. Hvordan fanden sidder, når han sidder på stolen med spredte ben? Hvad værst. Pingu har også smidt et billede ind af sin M4 her. Og den må jeg skulle sige, den er fed. Samme handguard, som jeg har på min. På min M4 på HBA. Min Polestar M4, kan jeg vildt godt lide. Jeg tror, det er et Magpul pistol grip. Jeg tror, der er lagt penge i det her våben her. Det kan man godt sådan se lidt ud for detaljerne og sådan noget. Super fedt våben. Jeg vil gerne have set nogle flere billeder af det. Uff. Så kommer vi til Torup. Som har lagt en video ud her, så lad os lige se den. Den skyder så godt. Jeg har prøvet at skyde med den. Den er så fed at skyde med, fordi der er blowback i, som I kan se. Man bliver lidelig og sådan noget der. Han har simpelthen også smidt billedet op af sin shotgun her. Flot. Jeg ved ikke, om han har fået det til at virke. Jeg mener, jeg spurgte om sidst, men jeg kan ikke huske, hvad han svarede. Hans M4 her på HBA også. Jeg kan ikke huske, hvad han har så mange forskellige våben. Jeg gider næsten ikke sætte mig i, hvad for nogle våben han har. Her kan I se nogle af dem. Jeg ved faktisk ikke, den G36, vi så før på videoen der. Jeg ved ikke, om han stadig har den faktisk. Læg lige mærke til, at på shotgun her, den kan tage imod M4 Max. Det er sådan, det ligner en shotgun patrol, du sætter op i, og så sidder der sådan en munding her, hvor du kan smide M4 Max ind i. Meget blad. Og har vi nogle billeder fra, når han er ude at spille. Et mere.
Og så har vi selve G36'en her. Super fedt våben. Kommer vi jo til moddet over dem alle, ikke? Vi har selveste Crack her. Og Crack, han har købt sådan en her, ja, det må også være en AKS-74U. Tror jeg, den hedder. I må rette mig, hvis jeg siger noget forkert. Men han vil lave en lille ting på, at I kender Crack. Han piller med sine fingre på alle sine våben og sådan noget, så de selv anderledes ud. Det kan vi super, super godt lide. Og han har simpelthen fået sit hanger til at se sådan der ud. Han har brændt det lidt, slevet det ned og brændt det, og så lakeret det igen. Det er i stedet for den der kedelige orange træfarve der, så kan jeg vildt. Jeg synes, det er fedt, det der kommer ud med at se ud. Jeg synes, det ser fedt ud, den måde, det endte med at se ud. Jeg synes, jeg mumler, når jeg laver de her videoer her. Så har vi sgu lige det tredje mod i træk. Christoffer, som har sin M14, som jeg faktisk sagde til ham i sin tid, den skal fandme opgraderes. Og han har også selv tænkt over at gøre det, så det er ikke kun på grund af mig. Men han har simpelthen fået den opgraderet, som I kan se, så hænger der en lille tab her. Så man ved bare, han poser på det her billede her, fordi at våbnet er ikke sat til, der er ikke sat luft til våbnet. Så. Der var lige nogen, der skulle ud og lege fotoshoot, var det? Men han har simpelthen fået smidt HPA, eller HPA-systemet ind, når den skyder. For sindssygt, den er så fed at skyde med. Og her er vi et close-up billede af den. Så kommer vi til den sidste, som har glædet sig til at kunne få sine billeder med ind i showet. Han har bare altid haft sådan en dårlig telefon, som tager så dårlige billeder, så jeg ikke ville have dem med, fordi det var så dårligt lavet. Ikke Ahmed. Men det er simpelthen Ahmeds M4 her. Han hopper lidt væk fra noget speedsoft og hoppet over til noget mili. Velkommen i klubben. Den er flot. Den er rigtig flot. Jeg kan godt lide den. Har et lille load-up billede her med hans flotte mave. Hvis jeg så mig i virkeligheden, ikke, så havde jeg... Nej. Endnu et billede her. Det er en flot kasket, han har. Ja, han forstår virkelig at pose på sine billeder. Det må man give ham. Men super fedt loadout, mate. Men det var simpelthen alt for den her video her. Hvis I kunne lide de her type videoer her, så må I meget gerne fortælle mig ned i kommentarfeltet. Hvis I gerne vil have jeres våben med, så join min Discord. Det står også nede i beskrivelsen. Så kan I join den. Den er der et rum, der hedder Våben Show Off, og der kan I få lov at smide alle de billeder, jeg har lyst til, af jeres våben og jeres udstyr. Og så igen, hvis I har lyst til at hjælpe mig med at ramme de 3.000 subs, så I kan få den fede video. I kan virkelig godt glæde jer til den. Det er altså det er en AV-video. Den gør AV på mig video. Den skal faktisk bare uploades, det er det eneste. Så hjælp mig med at ramme 3.000. Jeg vil blive så lykkelig, hvis I gad at hjælpe mig med det. Hvad fanden mangler jeg at sige? Har jeg haft den her strid ud hele videoen? For satan. Fik en besked. Det er lige meget med den besked. Men vi ses i næste video. Tak fordi I så med.